og hvis I lige kan lide det, er det en lidt anderledes vlog. Det er en madvlog til dag. Okay, vi starter simpelthen med, at vi skal have nogle frosne jordbær. Så det går vi bare lige hen til. De er lige her. Jeg tænker bare, at der er lidt gang her. Så det er bare det, vi tager. Jeg elsker frosne jordbær. Vi skal også have vafler. Isvafler, som der er så gode her. Altid dem til. Det er meget godt. Der er 8 stykker i en, så det er selvfølgelig det, vi gør. Vi har 3 personer, og vi er lige 3 65, hvis jeg ikke har købt noget stykke. Men vi har 3 personer derhjemme hos mig, som der skal spise min mor, min far og mig. Nu har vi lige købt frosne jordbær. De er sygt gode, jeg vil anbefale dem. Og de har vaffelis, det vil jeg også rigtig gerne anbefale. Så man skal også have frosepizza til aftensmad. De er simpelthen lige her. Jeg bare, vi tager den her. Og der er så mange forskellige, men jeg havde alle mulige valg, jeg kunne vælge. Men jeg valgte også at tage Hawaii pizza. Hawaii pizza er rigtig, rigtig godt. Indtil videre skal vi have den her, og den her. Rigtig godt. Så nu vil vi se, om der ikke er noget mere, vi måske skal have. Det skal vi se, om der er en iced tea eller den, vi skal have. Altså, vi får lige kigge efter, om der er iced tea, og sådan er det bare. Altså, der er alt muligt. Igen, det er ikke fordi, jeg bare drikker det konstant. Jeg har ikke for iced tea snart rigtig lang tid, snart et år. Så jeg sparer rigtig meget på det og drikker mest vand. Men lad os lige se, om der ikke er noget lækkert, vi kan tage med. Jeg er der mest juice og sådan noget. Men Mathildes kakao, vi snakker om den her, går altså den i gang. Det er desværre ikke det, vi skal have nu, så vi må finde noget andet. Vi skal også blive over 100 afdelingen og 100 katteafdelingen. For jeg ved ikke lige, om man måske skal købe noget mad og sådan noget, der var til vores hunde. Jeg har jo desværre ikke min kat med, men jeg skal bare hurtigt først på det her færdigt. Altså jeg ville have gået med den her, men den er også bare rigtig, rigtig dyr. Så det her, de kan ikke lide. Det her, de kan ikke lide. Så vi går videre. Og nu er vi kommet til den der usønne afsnit. Jeg kan lige se her, hvad det er. Det er altså det her afsnit. Så ser vi så bare, om de ikke har citroner op i den. Okay, vi har endelig fundet dem. Det er bare det, vi skal have. Nu er jeg omkring, vi tager det en af dem, i stedet for 2. Jeg har en anden zone derhjemme. Så. Husk at like og subscribe og skriv, hvis I vil have en part 2. Men vi vil bare sige hej!